Min far sover dybt. Han fucking snorker. Det er rigtig sjovt. Jeg ved, om jeg kan give ham en hat på, uden han ser det. Det bliver jeg nødt til at prøve. Jeg vil nu give ham en hat på hovedet. Ej, satans, du vågnede. Yeah. Men nu har du fået en hat på. Jeg må ikke få lys ind i øjnene. Det gør ikke noget.